Der er aspartam i Arlas cheesy-produkter, skyr og yoghurter, altså sukkerfrie. Og i Stay Strong, sukkerfrie skyr og yoghurter. Jogging er der også i, sukkerfri. I Arlas koldskål, laktosefri. Så prøv altid at læse varedeklarationen, fordi der er flere mejeriprodukter, som indeholder aspartam. Jeg smider en link nedenfor her, hvor du kan se præcis, hvor det kan findes en aspartam i de produkter. Så husker du at læse varedeklarationen på et produkt, fordi hvis der er, at der er aspartam i, så står det altid listet, og der er forskellige navne for aspartam, du kan se nedenfor her. Der smider en link nedenfor. Så følg den liste også, så du kan identificere aspartam. Så det skal altså altid stå på et produkt, hvis det er i. Så ja, men du kan læse mere ind på aspartam.dk og følg gerne med her på kanalen, og vi ses i den næste video.